stort tillykke til ADRA, fordi ADRA er blevet en rammeorganisation. Det er jo en anerkendelse af den kapacitet, I har, den kvalitet, I har, de resultater, I skaber. Det er ledelsen i ADRA, der skal have ansvaret. De skal stå for at gennemføre god og et godt og effektivt udviklingssamarbejde. Det opnår man med en rammeorganisation. For der siger vi jo til organisationerne her, I får større fleksibilitet, I får friere rammer, I kan planlægge selv, I kan planlægge på længere sigt. Til gengæld siger vi så også, at vi vil stille krav til organisationen som helhed. Krav om, at I er ansvarlige. Krav om åbenhed. Hvis der er noget, der går galt, åbenhed omkring det. Ud med det. Og krav om, at I samarbejder, at I effektive samarbejder, skaber stærke resultater gennem jeres internationale samarbejde, står sammen om det og ikke bruger alt for mange penge på bøvl og byråkrati, men bruger det på effektivt udviklingssamarbejde. Så det er sådan, den kontrakt, vi gerne vil lave. I får kritisk dialog og flere krav til hele organisationen, men til gengæld friere hænder til så at udmønte den strategi, I ligger, og lave et effektivt og resultatorienteret udviklingssamarbejde. Og en rettighedsbaseret udviklingsstrategi bliver det, som vi kommer til at tro på. Nogle gange siger det sådan lidt populært også, at det handler om, i stedet for at dele mad ud, så deler vi rettigheder ud. Menneskerettighederne, det er der, vi skal hen. Kan vi sikre respekten for menneskerettighederne for hver eneste menneske på den her jordklode, så er kommet rigtig langt. Og det er jo sådan, ADRA i stigende grad arbejder, det har jeg stor respekt for, at mobilisere grupper, kvinder, unge, landmænd, hvem det nu er, landsbyer, i selv at slå sig sammen, selv at kæmpe for deres rettigheder, selv at skabe forandringer, selv at påvirke det land, de bor i, måske endda den regering, de har, eller den det globale samfund, de er en del af. Sådan kan vi skabe forandringer. De store forandringer, de kommer indefra. Jeg er sikker på, at ADRA kan levere. ADRA har jo nu med udnævnelsen til rammeorganisationen bevist, at I har kapacitet og I har kvalitet i, hvad I laver. Og det er det, der er udgangspunktet for, at det bliver godt. I kan jo skabe samarbejde på tværs af lande, grænser. I kan komme med viden og inspiration fra jeres egne organisationer. I kan dermed bygge globale kampagner op, som kan skabe forandringer. Nu er jeg jo også lidt økonom, og konkurrence, det synes jeg er en god ting. Det er godt, hvis man kommer lidt tidligere op om morgenen og kommer i gang og virkelig har fokus på at skabe stærke resultater, fordi det betyder noget. Vi gør jo ikke det her. Det er jo ikke noget, vi kan tage let på. Vi er jo med til at hjælpe nogle af verdens fattigste mennesker, nogle af dem, der har det allersværest, og der skal man simpelthen gøre alt, hvad man kan, og gøre det så godt, som man kan. Jeg er med på, at selvfølgelig kan det jo være, at folk bliver trætte, hvis der konstant står en 20-30 mennesker og blokerer ned på strøget eller Rådhuspladsen eller i Aarhus eller Esbjerg og beder folk om at give penge. Men omvendt er det jo også med til at øge vores bevidsthed. Det er med til at vise danskerne, at det her er vigtigt. Vi skal have lavet sæt nye globale udviklingsmål efter 2015, og det er noget af det, vi er stærkt engageret i. Og jeg kommer personligt til at sidde i den gruppe også, som skal være med til at lave de nye mål. Jeg håber, at det ikke kun bliver et sæt af fattigdomsmål, men det bliver et sæt af bæredygtighedsmål, fordi vi skal have alle aspekter med, både det økonomiske, det sociale og det miljømæssige. I de nye bæredygtighedsmål, der kæmper vi for, at vi får et mål, som vil være det helt afgørende mål, nemlig at vi skal udrydde den ekstreme fattigdom. Vi kan ikke nå helt til nul i 2030, men det vi skal nå, det er så langt ned som overhovedet muligt. Og det vi lige har vedtaget i Verdensbanken, men som jeg håber bliver det nye udviklingsmål, det er, at vi skal ned på kun 3% af verdens befolkning, der lever i ekstrem fattigdom i år 2030. Når vi det, vil det være en historisk bedrift. Vi skal have kvinder og kvinders rettigheder centralt forankret. Ikke kun som et mål, hvor vi siger ligestilling og kvinders rettigheder og muligheder skal styrkes overalt, men som et særskilt mål, men også på tværs af alle mål. Vi vil gerne have nye mål ind, der også har fokus på bæredygtighed, energi, vand, biodiversitet, nye stærke mål. En god nyhed er jo, at vi har nået mange af 2015-målene. Vi har fået halveret den ekstreme fattigdom. Det er da en fantastisk god nyhed. Der er 9 ud af 10 børn i verden. De kommer nu i skole. Børnedødeligheden. Der er 5 millioner børn i dag, der overlever, som ikke overlevede for 20 år siden. Så jeg synes, der er grund til optimisme. Og vækst og velstand og demokrati og menneskerettigheder spreder sig heldigvis til flere og flere lande.